Med Profboard Cool kan du optø dine frosne råvarer op til 5 gange hurtigere end normalt. Takket være Profboard Cools særlige legering accelereres optøningen. Det kræver ikke strøm eller anden energi. Det er naturligt, det er energivenligt, og det bevarer dine råvarers oprindelige smag og kvalitet. Samtidig har du et rigtigt Profboard skærebræt. Skærebrættet med farvede topplader, der udskiftes alt efter hvilke fødevarer du har med at gøre. Hygiejnisk, miljøvenligt, praktisk. Tag de frosne madvarer lige fra fryseren. Læg dem på Profboard Cool. Profboard Cool klarer optøningen op til 5 gange hurtigere end normalt. Uden strøm, uden brug af energi og uden tab af smag. Klik den farvede topplade på og gør maden klar til tilberedning. Blå for fisk, rød for kød, gul for fjerkræ, grøn for grøntsager, hvid for mejeriprodukter og sort for servering. Lækker mad lige fra fryseren på rekordtid. Profboard Cool. Med Profboard Cool kan du optø dine frosne råvarer op til 5 gange hurtigere end normalt. Takket være Profboard Cools særlige legering accelereres optøningen. Det kræver ikke strøm eller anden energi. Det er naturligt, det er energivenligt, og det bevarer dine råvarers oprindelige smag og kvalitet. Samtidig har du et rigtigt Profboard skærebræt. Skærebrættet med farvede topplader, der udskiftes alt efter hvilke fødevarer du har med at gøre. Hygiejnisk, miljøvenligt, praktisk. Tag de frosne madvarer lige fra fryseren. Læg dem på Profboard Cool. Profboard Cool klarer optøningen op til 5 gange hurtigere end normalt. Uden strøm, uden brug af energi og uden tab af smag. Klik den farvede topplade på og gør maden klar til tilberedning. Blå for fisk, rød for kød, gul for fjerkræ, grøn for grøntsager, hvid for mejeriprodukter og sort for servering. Lækker mad lige fra fryseren på rekordtid. Profboard Cool. Med Profboard Cool kan du optø dine frosne råvarer op til 5 gange hurtigere end normalt. Takket være Profboard Cools særlige legering accelereres optøningen. Det kræver ikke strøm eller anden energi. Det er naturligt, det er energivenligt, og det bevarer dine råvarers oprindelige smag og kvalitet. Samtidig har du et rigtigt Profboard skærebræt. Skærebrættet med farvede topplader, der udskiftes alt efter hvilke fødevarer du har med at gøre. Hygiejnisk, miljøvenligt, praktisk. Tag de frosne madvarer lige fra fryseren. Læg dem på Profboard Cool. Profboard Cool klarer optøningen op til 5 gange hurtigere end normalt. Uden strøm, uden brug af energi og uden tab af smag. Klik den farvede topplade på og gør maden klar til tilberedning. Blå for fisk, rød for kød, gul for fjerkræ, grøn for grøntsager, hvid for mejeriprodukter og sort for servering. Lækker mad lige fra fryseren på rekordtid. Profboard Cool.